Jamen, ja. Så er lanet i gang. Det er en rigtig lang tid. Klokken er 4:15 om natten. Jeg har 13 over 4. Fuck det. Ja. De mange medlemmer, der kom, det var jo, ja, alle dem her. Men du så ikke. Ja, det er det, vi skal, men det er bare lidt svært. I må, ja, hvis det er, så må I sgu gerne lægge nogle videosvar eller et eller andet til os. Ja. Og kæft, jeg ved ikke engang, hvad vi gør med de her videosvar. Sender de dem? Det finder sgu nok ud af. Ja, det finder I sgu nok ud af. Eller vi ud af det. Nej, det finder de også ud af. Vi ved det. Han søger lige på, hvordan fanden vi får en, altså hvordan vi redigerer. Jeg har Windows. Det var kun en problemer, ikke? Så ja. Dejlig LAN party. Jeg elsker det. Ja. Men selvfølgelig. Så har jeg glemt mine 50'er. Surprise. Så jeg har lavet over 10 kroner om måneden til alle. Og så køber jeg light. Light. Ja. Koster 10 kroner. men det var ikke helt værd. Nej, det koster 9 kroner. Det koster 9 kroner. Og kakao. Jeg er reklameret. Så lukker jeg så snart min video. Jeg reklamerer på kakao. Så. Men han gik i stykker. Det her, det er point. Det er altså ikke meningen. Det var lige. Og så købte vi cremen. Den hedder. Det var chokoladekage. Med creme. Med. Der er det. Med skraldespand. Det var sådan det. Det var muffins. Der er den. Chokoladekage med lækker cremet topping. Lækker. Det hedder det. Topping. Ja. Topping. Topping. Chokoladekage. Chokoladekage med lækker creme topping. Nå, fuck det. Prøv at gå ind snart. Og så skrive Windows Live. Jeg vil gerne lægge dig. Satan! Så fik vi endelig computer engang. Det gjorde vi bare. Men ja. Så vil jeg også lige sige, at der kommer vist på onsdag et LAN over ved Gamer Bananas. De er ikke helt sikre. Kommer det? Der kommer det. Nej, kommer det? Kommer det? Det kan vi i hvert fald. Kan vi bare vide, hvad det var, der kom? Ellers så kommer vi. Og ringe til mit brød. Frederik.
The Craft Mechanics, hjemme hos Gamer Bananas. Så er der også The Penguin Power. Penguin Power. Vi kommer. Og vi skal skifte navn. Det gider ikke det. Det gider. Nå. Men I må for guds skyld sige, hvis I ved, hvordan fanden man får en timer. Og husk, jeg siger det bare lige før, like, subscribe og giv en comment, hvis der er noget. Det er bare... Ja, han fik jo ikke penge med. Så skal jeg sige det. Men så fik han chips. Hvad snakker du om? Der er sådan en pose med sådan stykker her. Twix. Okay. Så. Bare den lille vlog, ikke? Det tog han det her. Jeg skal aldrig prøve at skrive, når jeg kigger. Halvlavn. Og det er ikke engang sønderjysk. Så er det i hvert fald en ordspasser. Sønderjysk. Fy havlavn. Eller hvad fanden det var. Men ja, vi chiller herhjemme. Med mor. Jeg kan sgu ikke lukke. Helt under. Og han har prøvet at filme. Forresten. Det er derfor, jeg aldrig ser noget fra ham. Han kan finde ud af det. Altså, det er mit headset. Ja. Han kan ikke høre ham. Jeg forstår det bare ikke. Altså, i mine videoer kan man godt høre dig. Men hvorfor ikke? Hvorfor kan man så ikke høre det i? Det er fucked up, jeg skal pisse. Så kan I hygge jer, det er Søren. Og så kan du så have noget lige noget i stedet for noget. Stop. Nej, jeg skal ikke stoppe. Hej, du. Vi ses. Ja. Nej, ved I hvad, så holder jeg mig bare. Bare den 2 minutter. Ja. Jeg skal tage så et glas, Jesper. Skål! Med sodavand. Har bare sådan 2 liter slime, mand. Ja. Okay. Hvor? Nej, ikke HD-kamera endnu. Forstår du? Jeg skal til at spille WoW. Battle.net error. Hvad er det? Jeg får du en tablet. Ja, med bamse-tv. Og jeg er 12 og han 12. Jeg gider ikke høre på dig. Det får vi heller. Det er løgn. Det skal I lige se. Okay. Jeg må ikke få lov til at se, hvad der står. Kan I sige det? Der står ikke, hvad det er. Der står ikke noget som helst. Hvad laver du, Søren? What are you doing? Okay, min computer går og flyder mig. Vi prøver at se, så vi kan se så. Okay. Og min næse op i ansigtet. Det var helt vildt. Nej, men hvad laver du? Jeg ved ikke. Du gider ikke.
Men det var lidt for meget. Sådan. Der er ikke noget HD-kamera endnu. Det er altså også lidt dyrt. Så man skal købe en morgen hvorfor. Men du må ikke logge ind på din stedet. Ja, Min den virker ikke. så kan du hjælpe mig lidt med min brød. Ja. Det var det der. Lort. Hvorfor? Det er mega nice. Når man er logget ind, så står der hvor meget damage, som man har. Altså, Ja. Men det er sikkert. Min er fucking ikke din e-mail, den er det. Nej, ikke. Jeg skal holde en til. Skal du huske det? Har du ikke en e-mail? the muscle in with a bonus. Connect username Det er jo and på grund af... password. Create account. Jeg går bare ind og spiller Minecraft. Det kan godt være, du har en stationær, men det er sagt nu mig ikke den praktiske. Og næste gang, så er det hjemme med Søren. Det er hjemme med mig. Ja. Men også dog, fordi det her, det var åbenbart lag. Altså, Emil og hvis I sidder derude. Jeg sagde til dem, og det er for 2 uger siden, der sagde jeg, at der var lag hjemme med mig. Okay, så siger jeg nu efter, hvad det er. Det sagde jeg så ikke til Mark, men det siger jeg så lidt efter. Det er sjovt! De hører mig åbenbart ikke efter. Altså, så. Den eneste, der har været opmærksom på det, det er Søren. Hvad? Ja, på det her lag. Jeg ved ikke, det er lag, når man er syg. Nej, det vil jeg nok heller ikke, men det gør det stadig. Men det er Ja. Og der var ikke nogen, jeg gik ud. Okay, Søren, Det er det ikke, det er. nej, vi bliver nødt til at lukke nu. En vlog på 12 minutter, det er jo kun lige begynder, ikke? Og hvis man kunne skulle shop, så er det meget nemmere at komme ind og se vores YouTube-video. Ja, meget nemmere. Og tak fordi I så med. Det var sgu dejligt, og vi kan ikke finde ud af at redigere. Så. Det er det. Ja, jeg er meget fantaseret Så over skal der det. game. Jamen så er det sgu da hypnotist lige der. Og så vil jeg også lave sådan et lille frækt billede der. Nå. Fucking til at lave egen intro, hver gang. Ja, altså først så skal vi lære at bruge redigeringsprogram. Og så skal vi have en intro. Det er rigtig meget bagud. Men det har altså også kun 5 jobs. Og jeg kan afsløre så meget. Alle de her jobs, det er nogen, vi kender. Men det er vist en eller anden med, når du har... Det har jeg glemt mig frem til. Jo flere jobs du har, jo nemmere det er det at søge på dig. Ja, du kan ikke bare skrive penge ind også. Og hvis jeg kommer op... Du må jo høre, at folk strøm igen, men jeg gider ikke høre, hvor du tuder, mand. Det gør vi da også. Yes. Nå. Vi ses YouTube. Kan I have det godt derude. Ses igen næste gang. Så kom vi på hvad her? Få det der. Det er lidt klart. Nå. Ses YouTube. Okay. Husk at give en like, subscribe og kom. Altså hvis du gider. Altså hvis der er noget, kom. Jeg tror jeg skal blive færdig. Se vores videoer. Se vores videoer. Lige se hvad fanden det er vi laver. Der er ikke rigtig noget generelt emne. Så ja, men det var alt herfra. Vi ses YouTube. Bye!